står jeg på et offentligt toilet i et tog. Og jeg er på vej hjem fra Odense til København. Og det er røvsygt, fordi at jeg har sindssygt meget lyst til at høre snakke om, hvad der gik ud på vej ned. Så det var ikke lige så skide meget. Ja, jo, kom til mig heroppe. Ja. Jeg ikke mig. Nu tror jeg, at finde på noget at lave. Men jeg har allerede løst kryds og tværsen i bladet. Og det var nemt nok, for du har børneudgave. Jeg ved ikke lige, hvad jeg skal sige. Jeg skal finde på noget. Ja, det vil jeg egentlig ikke, fordi vi er snart hjemme. Men have en god dag, eller hvad man siger.